Med Lederpuls har vi gjort noget, vi aldrig har gjort før. Vi har sat fokus på det personlige lederskab og skabt et lederakademi i Det Faglige Hus. Ledelse i dag handler om personlige og relationelle kompetencer, og derfor brænder vi hos Lederpuls for det menneskelige aspekt af ledelse. Det har været en strategisk beslutning at supplere vores KPI'er med en mere nærværende ledelsesform. Jeg har været leder i Det Faglige Hus i over 20 år, og selvom jeg har mange års ledelseserfaring, så har jeg alligevel fået en større selvindsigt med Lederpuls. Jeg oplever, at vi har fået en meget mere samlet ledergruppe, som gør, at vi kan fremme medarbejdernes udvikling på en ny og meget bedre måde. Som salgschef i en organisation, der vækster, er der fart på hver eneste dag. Og jeg kan ikke undgå at bringe mig selv i spil, når min vigtigste opgave er, at mine medarbejdere trives og har det godt. Som type er en, der handler hurtigt og effektivt på godt og ondt. Og nu har jeg fået mere indblik i, hvordan jeg ved at være lidt mere lyttende og afventende oplever en større tillid og forståelse mellem mig og mine medarbejdere. Når tilliden er stærk mellem ledere og medarbejdere, giver det mere åbenhed, og mange af hverdagens udfordringer kan blive håndteret mere nuanceret. Man kan sige, at jeg er mit vigtigste ledelsesredskab. Den måde, jeg er på, den måde, jeg forholder mig til mig selv på, smitter direkte af på energien og sammenholdet i min afdeling. De fleste af os, der har deltaget i Lederpuls, har kendt hinanden i rigtig mange år, og jeg kan klart mærke, at sammenholdet er blevet styrket, og vi rækker ud efter hinanden på en helt anden måde, end vi har gjort tidligere. Min egen oplevelse er, at mine medarbejdere reagerer positivt, når jeg er autentisk og tydelig, både i lette og svære samtaler. Vi taler i huset om tiden før og efter Lederpuls, og jeg kan gennem min rolle i HR mærke, at lederne har fokus på det personlige lederskab. Det gør, at de er blevet bedre til at skabe gode relationer til deres medarbejdere. Det har givet mig enormt meget at deltage i Lederpuls og være sammen med mine lederkollegaer i helt andre rammer end den travle hverdag. Og det har været sådan en ramme, hvor der var tid og ro til refleksion og ikke mindst tid til at lære nye sider af hinanden at kende. Lederpuls er et 10 måneders forløb, der giver tid og ro til at udvikle kompetencerne i det personlige lederskab. Jeg mærker tydeligt, at ledergruppen i dag føler sig mere trygge ved hinanden i forhold til organisationen og i forhold til mig. Den største tilfredsstillelse for os er, når vi kan se, at mennesker rykker sig. For når ledere og medarbejdere rykker sig, rykker det også organisationen.